Kan du fortælle mig, hvad du hedder? Nanna Maria Panton Hansen. Føler du dig afslappet, når du er i naturen? Ja, lidt. Er det Simba? Er som rigtig kælehund. Jeg hedder Natalie Bitton, og jeg arbejder som chefredaktør i det, der hedder TV Glad, som er en arbejdsplads for mennesker med funktionsnedsættelse. Det at have Down-syndrom, det vil jo sige, at man er født med et ekstra kromosom. Det, der er med mennesker med Down-syndrom, det er jo, at de har ret mange fællestræk. Både i forhold til deres udseende, men også deres adfærd. Tit at være ekstremt kærlige mennesker, meget søde og sjove mennesker. Det er lys, jeg har fået af min far. Er der meget kærlighed i familien? Ja, fra min mor og far. Mit indtryk er helt klart, ud fra dem jeg kender, at der er et eller andet med det der med at være draget af naturen og sådan en vis ro, som jeg tror mange mennesker med Down-syndrom kan relatere til. Jeg synes ikke, at der er sat nok fokus på mennesker med hverken Down-syndrom eller andre typer funktionsnedsættelse. Nogle gange har du været lidt ked af det herhjemme og sagt, at jeg vil ikke have Down-syndrom. Er der noget, du godt kan lide ved at have Down-syndrom? Nej, overhovedet, mor. Så jeg blev passet ind her på Lykkegarden. Lykkegard, det er et sted, som kan være i. Ja, et aflastningssted. Nanna, hun kommer hver 4. fredag. Jeg tror ikke, at mennesker med Down-syndrom er som sådan er ligestillet med ordinære mennesker i samfundet. Ja, jeg kan også godt lide sådan noget, være voksen og fremtiden. Det er sådan noget, være sammen med en kæreste, eller danse, eller kysse. For at vi kunne komme dertil, hvor at vi ligesom er ligestillet, lige meget hvordan vi er født, så tror jeg, der er nogle ting, der skal ændre sig fuldstændig i vores samfund, omkring hvordan man kigger på mennesker, der er født med noget andet. Jeg har da også spat og styre, jeg skal rulle op og være sådan